Silas, du er så. Hvad den skal runge kræk på? Hej mor. Hvad var det hun? Nej, jeg skal ikke ringe til hvem, altså hvor gammel lød hun? Nej, bare hende skal bare lade være. Det vil jeg jo ikke, mor. Du skal ikke give min fans min nummer. Nej, Vilas! Wow! Jeg skal lige vise... 3... Wow! Vilas! Hey! Nu gider jeg ikke mere. Vilas! Ja, flot! Vilas! Hej alle sammen, og rigtig mange velkommen tilbage. I dag der har jeg Luca og Vilas. Og jeg bare kom i. Vi skal lave en Who's Most Likely To blive sendt ud for døren. Who's Most Likely To at sige læreren imod. Det er Vilas. Hvorfor er det så uartigt? Jeg kunne uartigt jo, men det er bare mest mig og os tre. Mm. Men det er fordi, jeg synes, at læreren er uretfærdig i gang. Du gør det jo også nogle gange, Luca. Så gør det ordentligt den her gang, ikke? Who's most likely to at være klodset slash at falde? Hvorfor tager du to? Fordi det er dobbeltstemt. Okay, men fortæl lige, hvorfor du så har græs på dine ben. Fordi jeg var skudt ned af bussen og så. Jeg faldt. Ja, det går nok til dig. At lyve med alder. Ja. Hvad? Hvad skal du om? Det er sådan dig, når lige er ude i byen og skal være der. Hvem har heller ikke gjort det? Det er jeg ikke. Hun er ude i byen, så er lige nu. Ah, det dør. Ej. Jeg mener det. Who's most likely to at deltage i Paradise Hotel? Hvorfor mig? Fordi jeg er ikke sådan en Paradise Hotel. Jo, det er. Det er hvorfor sådan en... er jeg det? Hvorfor tager du begge? Ja, hvorfor er det mig? Okay, fortæl. Hvorfor er det også to? Okay. Et, Louise, hun er også lidt hun er en pige. Ja, hun er Paradise. Hun bliver bedt, hun bliver meget lidt 20 år over skolen, hvis man tager en fitness. Ja, hun vil være god til drama. I tog dig også ud på pæl. Og Vilas, han var sådan en, der godt kan lide at svømme sådan rundt om morgenen og sådan lige træne lidt. Det er rigtig nok, Vilas. Ja, hvor rammer mig. Klamme. Du gør altså det der. Who's likely to? Who's most likely to? At spise meget mad og kaste det op igen. Hvad snakker du? Hvad, Luca? Det er simpelthen tykker mig. Det gælder jo ikke. Altså. Det er så meget dig. Det har jeg aldrig gjort. Nej, men du er den, der kunne finde mest på det her også. Yeah. Who's most likely to bruge penge på ubrugelige ting? Ja, den her har jeg så selv prøvet. Hvad er det her? Fyrværkeri. Videre lidt. Du kan stoppe. Jeg så gad ikke se sådan en i den der How Big the Universe Really Are. Jo, hvad fuck? Nej, du var fucking bange for det, så jeg gad ikke se det, fordi du troede, du var noget med et værnegib under. Ja, og så så jeg det, og så var jeg bare, wow, fuck, hvor sygt. Hvad fuck, jeg var bange. Lad mig græde med dig, seriøst. Altså, tud. Who's most likely to at sige smør fra andre? Nej, hvad? Nå, det smykker. Smør jeg ikke smykker. Det stopper med, for jeg får en ny øvne, når jeg skal redigere det. Jeg synes, det er sjovt. Who's most likely to at tisse i bukserne? Ej, stop. Ej. Det har du gjort før. Jeg er grig. Ja, okay, det er mærkeligt. Ja, hvad laver I? Gør det kanal? Ja, Louise. Hvad? Louise, hun tisse daglige bukserne i timen, når hun forskellige dage. Nej, det er Maja. Who's most likely to at være dirty minded? Du må være ærlig. Hvorfor siger I mig? Bare sådan der. Ja, Luca, hvor stor er din stor bananen nede i kantinen, og så lyser bare sådan der. Sådan er jeg ikke. Jo. Det er da været mega sær. I timerne sidder hun og ser YouTube og spiser sin egen tommelfinger. Ja. Yeah. Jeg sidder sådan og bider nej. I venter sådan. Okay. Olie på øjenlågene. Og hun er mærkelig, hun fjerner olie på hendes øjenlåg. Hey, du olie på øjnene. Smoke like to at være en drama queen. Ja, jeg beholder bare den her ud. Okay, jeg kan måske godt være lidt drama queen, når I tager min fidget spinner og lægger den ud på bjælpen. Eller dengang, at du gik i 5. klasse, så er der sådan 3 på lort, du gjorde den, og så slår jeg over på næsen, og så begyndte jeg at græde. Ja, fordi det gjorde ondt. Jeg ved ikke, at jeg havde husket. Og når man gør sådan, så går du vildt meget ud af det. Jeg vil ikke give en nap i siden. Jeg vil ikke gøre det der på mig. Og sved. Jeg har ikke nemlig. Du har gør hvad? Jo, du har. Nej, jeg har ikke. Gør det på mig. Nej. Hvad er det, man kan blive der sveder? Who's most likely to at provokere folk? Folk er bare hvis du skal sige det. Det er hvad? Ja, så du er... Hvad? Nå, så har jeg taget jer to. Hallo, Luca, vil du gerne lige fortælle, hvad du sagde, da vi var på vej ind til Villa? Nej! Jo! Hvorfor har du egentlig din skoletaske klipset her? Fordi den nok er lavet, så hvis jeg kunne klipse den... Altså, det flyver af dig. Hvorfor har du en pose, som du tager rygsækken med? Who's most likely to at flække af grinen med din time?
Hvorfor kigger du på mig? Der siger jeg sgu også alle sammen. Nej, fordi I flækker ikke rigtig. Jo, vi tre, vi så på basrække. Det er derfor meget, du gør, at bliver smidt ud. Jamen, hvad fuck var det, I prøvede i dag? Med den der kommode. I er så mærkelig. Du er mærkelig. Ja, det der ikke bliver sendt. Du ser YouTube i timerne. Nej, det får ikke øre. Nej, hvor står det? Du sidder altid sådan og ser de unge mødre. Nej, jeg ser det. Eller de unge mødre. Eller de smukke piber, altså. Piber. Eller? Og så en mega falsk i hans solo fra Star Wars. Hans solo. Louise Madsen, outro. Kom, så skal jeg ind i billedet. Okay, desværre gik kameraet ud, så jeg ved ikke, hvor meget jeg får med. Tak fordi I så med. Jeg håber, I var ikke fordi den, og I fik et godt grin på læben. Eller så skal vi smide på læben. Vi har så skidt af. Vi skal tjekke den ukendte banan ud. Og i deres sommer. Og hvad er mig på hvad? Instagram. Og du laver et til. Og faktisk kun din booster. Nej! Shhh! Jeg kan ikke stå til booster, så jeg skal booster. Nej, det var alle var taget. Der er også linket i beskrivelsen. Ja. Tak fordi I så var. Hej, hej. Vi får et godt link. Hej, hej. Det håber vi. Hvad er det ved, mand?